Hvorfor trængte skolens bibliotek til en modernisering? Altså på Rosengårdsskolen, der havde vi det, man kunne kalde et traditionelt godt gammeldags skolebibliotek. Skolebibliotek forstået på den måde, at vi havde en masse bøger, og en masse skranker og en masse reoler, men det var faktisk ikke noget særligt hyggeligt sted. Man kunne komme ned og låne sine bøger, og man kunne gå tilbage med bøgerne. Men i den forstand, hvor vi snakker om, at der skulle ske en masse spændende ting, der må vi sige, der manglede der lidt. Så derfor synes både elever og personale, at det var en rigtig god idé, hvis vi kunne få lavet noget om nede på skolebiblioteket. Hvordan greb I dette store arbejde an? Da vi skulle til at starte op med at finde ud af, hvordan Søren skulle have et nyt læringscenter, fordi vi skulle også ændre navnet fra bibliotek til læringscenter, der tænkte vi, hvem er det, der bruger det? Jamen, det gør lærerne, og det gør eleverne meget, og så også nogle forældre. Men det, der var vigtigt, det var, at alle blev hørt, så vi nedsatte en arbejdsgruppe, hvor der var repræsentanter fra lærerne, fra pædagogerne, fra vores personale på læringscenteret, biblioteket, og så fra eleverne. Og det var en gruppe, som så skulle finde ud af, hvad er det, vi gerne vil have. Og de arbejdede sammen og holdt møder, og vi havde elevrådet til at prøve at komme med nogle gode tanker og idéer. Og de var en stor del af det. Vi fik mange gode tanker og idéer fra dem. Så havde vi nogle firmaer, som gerne ville vise os, hvordan de kunne lave det. Så vi havde 2-3 firmaer inde og tegne og fortælle om, hvordan de syntes, det skulle være med møbler, med reoler og sofaer. For det var vigtigt, at det ikke var et gammeldags skolebibliotek, vi fik igen, men at det var et sted, hvor der var nogle gode studiemiljøer, hvor eleverne kunne sidde og læse, hvor de kunne sidde og arbejde i grupper, hvor de kunne studere på computer, og hvor de kunne sidde og skrive rapporter, men hvor det også var lidt afslappende at være. Så det var en lang og god proces, hvor der var rigtig mange, der blev inddraget.